Hej alle sammen, hvis I ikke har set min sidste video, hvor den hedder Abuse, så er det her på en måde Abuse V2. Bare den her med en dårlig grund. Så du er blevet bandet fra Darkstar PvP. Bandet på, og så det der. Stop med at hate på mig. 2 dage, 23 timer og 28 minutter. Hvis det ikke er abuse, hvad så er abuse? Seriøst. 1. Jeg vil ved på, at der ikke er noget, hvor man kan blive bandet for at gøre det med at hate på en. Det var bare, jeg sagde bare nogle ord. De var heller ikke de pæneste ord. Jeg skrev ikke noget bandeord eller noget. Jeg sagde bare, hey, du har bandet mig, og hvorfor har du så smidt min ven ud i et team? Og så bliver jeg først muted af en hjælper. Og så tænker jeg, fint nok, det er vel fint, så er jeg lige efter lidt tid tænkt, nu vil jeg godt gå ind. Og så står det her. Jeg ved ikke, hvad han tror, han er. Kæmpe abuse. Det er ikke første gang, jeg har set det her. Det er også sket før. Så ses i næste video. Håber det ikke også bliver sådan en her, hvor han bare bliver ved med at være så barnlig. Ses. Smid et like eller en kommentar eller et dislike, hvis I kunne lide. Smid et like, hvis I kunne lide videoen. Smid meget gerne en kommentar. Så ses vi i næste video. Farvel.